Hej og velkommen til 3D-eksperten. Jeg sidder lige nu oven på en printer. Det er en printer fra Mingda. Den printer 1000, så det er en ret stor printer. Det er noget helt nyt fra dem af, og jeg synes at vi skal unboxe den og se hvad den kan. Så lad os skippe alt det kedelige og lad os gå i gang med at få den pakket ud. Jeg kører lige lidt timelapse på at jeg pakker den ud, og så tager vi den når den er pakket ud og kigger på den og ser hvordan dyret det ser ud. Så skal vi ikke bare hoppe til det? Kick.
kæk. Så fik vi pakket printeren ud og har fået testet en del på den. Den kører klipper, så den kører noget hurtigere, har indbygget kamera. Den er 100% autonivellering. Og så kører den dual extrusion, det vil sige, at den kan køre support i en andet materiale for eksempel. Så har du en virksomhed, eller er du bare selv vild med kæmpe print, så er det sådan noget som det her. Inde på vores hjemmeside, 3deksperten.dk, kan du læse meget mere om maskinen. Hvis du vil have et tilbud, så kan du altid skrive ind på info@3deksperten eller give os et kald. God dag. Hej.